Goddag alle sammen, og velkommen til Oliver's Fitness YouTube-kanal! Ja. Ja, det er den måde, jeg vælger at starte den her video. Klokken den er 9, tror jeg den er. Jeg er lige vågnet op. Jeg har været sådan en lille smule syg de sidste 4 dage, tror jeg. Jeg har haft lidt ondt i halsen. Så jeg har haft noget trykken heroppe, så har jeg været lidt snottet og haft lidt ondt i hovedet. Jeg har ikke haft feber. Det er jeg ret sikker på, fordi jeg har ikke haft den der feberfølelse. Det begynder at gå væk nu. Det er normalt værst om morgenen og om aftenen, og lige nu har jeg det egentlig okay. Jeg har lidt ondt i halsen og lidt snottet. Men nu tager jeg lidt varmt bad, og så håber det hjælper. Og så er det bare on with the day. Det er en outfit. Jeg tror, at lægge strømme, jeg fik af min kæreste. Sarah bukser. Og en... Jeg ved ikke, hvad man kalder sådan en her. Det er svært at se, men den har en rund bund. Så den sidder den forholdsvis tæt. Men den er fra H&M. Jo, og så er jeg bukstøvler. All black. Til morgenmad i dag tager vi 5 æg og et stort glas kakao. På den måde får vi lidt af hver makronæringsgrupper, fedt, protein og kulhydrat. Så det er en meget god måde at starte dagen på. Når jeg så kommer hjem efter et modul i min store pause, så spiser jeg 100-125 gram havregryn. Når jeg så kommer hjem fra mit andet modul, hvor jeg så er færdig med skolen, der spiser jeg noget protein og rugbrød med noget kylling. Og så har jeg fået en god mængde, hvad hedder det, kalorier. På det tidspunkt må jeg så regne med at tage op og træne omkring klokken 3. PT, jeg bulker igen, by the way. Så det jeg prøver på PT, det er at få så mange kalorier ind fra morgenstunden af. Så inden jeg tager op og træner, har jeg i hvert fald 60-70% af mine kalorier ind i mig. På den måde har jeg en masse energi, så jeg at kick some ass anytime. Men lav lige 5 æg til noget røræg. Bare gerne spise, slap af og sad til skolen. Blocked his ass, man. Flam shot. Flam shot. Også det var ritual, ikke? Mm-hmm. Han fyldte sin tallerken fuld. Jeg troede, du ville gå for det. Så har han op og hente sådan noget klar mad. Så går han jo i supermarkedet, ikke? Så er vi næsten hjemme. Jeg vil lige hurtigt i Fakta for at købe en ekstra og 2 pølsehorn. Så jeg regner med at spise til næste modul. Så skal jeg lige op og have noget havregryn og noget mere kakao. Morgenmaden bliver, som I lige så der, 100 gram havregryn, 25 gram proteiner og 225 gram sødmælk. Så drikker jeg enten en lille energidrik eller noget kakao, som man kan sige, for at få nogle ekstra kalorier, nogle ekstra kulhydrater og lidt smule ekstra protein, mens jeg i hvert fald drikker kakao. Og så vil jeg som sagt, når jeg kommer hjem, spise noget proteinbrød. Så det jeg også gør lige nu, det er den der kakao, vi så tidligere. Jeg drikker 1 liter af dem dagen. Det er den billige fra Fakta. Den koster 8 kroner. Det er 590 kalorier og ca. 100 gram kulhydrater. Og ca. 35 gram protein. Så jeg drikker en af dem om dagen. Hvilket jeg synes er en meget god måde at få sine kulhydrater, hvis man er svært ved at få dem. Kontra at drikke, som jeg har sagt tidligere, en sødmælk. Der er så bare mere fedt i forhold til kulhydrater. Der er samme mængde protein, men det er begge to en god måde at få nemme kalorier på. Så er det tid til skole. Igen. Så er vi ude igen. På vej til skole. Efter hvad hedder det skole, der skal jeg også ind og hente en pakke. Og det er en Pyrogurt sammen med nogle multivitamin. Jeg har ikke brugt Pyrogurt i rigtig lang tid. Jeg har bare holdt mig til koffeinpiller og en energidrik. Men nu har jeg købt den til 4 igen. Men klart mit favorit Pyrogurt.
og ser, hvordan den virker i forhold til koffein og energidrik. Nej, det var via Kent. Det var via Kent, vi fik at vide, at han skulle have noget hjælp til at rulle nogle lokaler op, og så være parkeringsvagter bagefter. Næste uge, der er tirsdag 13.35. Ja, det er en så på vej for at hente pakken til herovre i den her cykelbutik, ting her. Så er det bare hjem bagefter, og han er med, inden vi skal op på fyren B-træningen. Jeg skal bare hente en pakke. En pakke, ja. Mange tak. Sådan der, så har jeg fået pakken og er kommet hjem. Jeg håber ikke, I kan se noget for, hvad der står her. Men det er det pakken. Jeg købte det fra Gym Nordic. Det er der, hvor de har C4 Extreme fra Shelly Core. Billigst. Og så købte jeg en eller anden random ass multivitamin, som også var den billigste. Så det vil jeg også prøve. Jeg vil give et forhåbentligt review. Væk to. Så jeg siger det hver gang. Og jeg har aldrig fået det gjort. Som sagt tidligere til frokost vil jeg spise to stykker proteinbrød. Det regner med at spise med noget kylling og en lille smule mayonnaise. Og så det jeg gør, da jeg har som sagt tidligere har været syg, så har jeg fået lidt mere end jeg synes jeg havde før. Trykken her for omkring min næseben, imellem øjnene. Det er også derfor, at min stemme er måske en lille smule anderledes. Men det jeg så regner med at gøre, det er at tage en gryde, koge noget vand, hælde noget over, og så sidder jeg med et håndklæde eller et viskestykke over. Og så håber jeg, at det løsner lidt op. Og det vil jeg gøre sådan for at se tæt på, inden jeg tager til træning. Så jeg glemte også lige at skulle rydde op i køkkenet, så det tager vi lige efter det, der er blevet spist. Det der køkken, det er fuck off! Hvis I kender den reference, så skriv lige en kommentar. Spitze show. Så er samtidig til at tage afsted til bilen. Jeg har lige taget det der med det varme vand. Hovedet over. Vi skal stykke over hovedet. Åbnet porerne. Så vi lige tage en scrub. Koldt vand. Lukker porerne. Creme på. Pis godt for huden. Det fik også åbnet op her. Hvilket var rigtig dejligt. Men nu skal vi i hvert fald i gang med at lave en pre-workout shake. Hvilket jeg ikke har gjort i utrolig lang tid. Som sagt tidligere har jeg kørt på koffeinpiller og energidrik. Nu skal vi se hvordan Sofia virker. Jeg regner med at tage, for nu har jeg en ekstra stående inde i køleskabet. Den vil jeg gerne drikke til træning, der er også sukker i den anden form for energi end koffein er. Så der regner med at drikke den sammen med en scoop C4. Coop, sponsor me. Sponsorat. Dankeschön. God dag alle sammen, og velkommen til det her lille commentary her. Under den her træning, så vil jeg bare lige give nogle hurtige tips omkring bentræning, i hvert fald den jeg lavede her. Og hvis jeg lyder en lille smule anderledes, så er fordi jeg er stadig syg, jeg har stadig den der pressen mellem, omkring mit næseben mellem øjnene, hvilket også gør, at jeg nogle gange, hvis jeg snakker meget hurtigt og meget lang tid, er nødt til at tage en stor indånding for at kunne snakke videre. For eksempel nu har jeg snakket en lille smule, og jeg har allerede med, at det vil jeg presse lidt på, men som I kan se her, startede jeg ud med lying hamstring. Generelt her på det sidste har jeg startet ud med baglår i stedet for forlår, fordi jeg føler, at det varmer mig ikke rigtig, rigtig godt op, samtidig med, at min hamstrings er et weak point for mig. Jeg starter altid med den her, fordi det er min yndlings, og så generelt går jeg videre til one leg, som jeg også... nej, den får I faktisk ikke at se, men jeg laver one leg hamstring curl over på leg extension. I kan måske gå tilbage i nogle af mine gamle videoer, hvis I gerne kan se det, men jeg kan også vise det i en anden video.
hvis vi nu vil have den øvelse, den er ret spidse. Så gik jeg videre til leg extensions efter lying hamstring, hvor jeg kørte to gange, tre eller fire gange dropset, hvor de sidste fem var langsom reps. Og så det tredje sæt her, der kørte jeg et pyramidesæt, hvor jeg startede på 25 kilo, kørte 10 reps, 30 kilo 10 reps, 35 kilo 10 reps, og så ned igen på 25, og så 20. Og så 30 og så 25, og sidste på 5 reps på 20, der var de langsomme, som jeg også skal se til sidste klippet, hvor repsen er en lille smule anderledes. Som I nok også skal se, at det er klipspeedet en lille smule op. Jeg kan generelt godt lide at køre high rep på leg extensions, da jeg har problemer med mit knæ, der er sagt en milliard gange. Jeg kan mærke, at hvis jeg kører tungt på leg extensions generelt over 60 kilo, så synes jeg, det går mere ind i mit knæ, end det går i min quads. Så derfor der kører jeg, ja, det man kan sige, så max 60 kilo, så prøver jeg at aim mellem 12 til 15 reps, i hvert fald mindst. Bagefter der gik jeg videre til den øvelse, jeg sagde før, one leg hamstring, og så gik jeg videre til noget squat, som er de næste klip, I ser bagefter der. Back squats, som de kommer til at se. Jeg begynder at squatte tungt igen, som I måske ser, hvis der er nogen, der følger min Instagram. Jeg starter stille og roligt ud. I kan også se, nu kører jeg squat, tung squat som en fjerde øvelse, hvilket også gør, at vægten, jeg bruger, kan man sige, ikke er lige så høj, som den kunne være, hvis jeg havde startet ud med den i stedet for. Men 105 for en 4x4. Det anden eller tredje gang, jeg squatter i flade sko, det skal jeg også lige vende mig lidt til. Jeg kan godt lide det, men jeg skal lige, som sagt, vende mig til det. Også en lille ting. Undskyld, vinklerne er lidt mærkelige i den her video. Jeg havde glemt et stativ, hvilket gjorde, at jeg var nødt til at sætte nogle mærkelige steder, bare for at få filmet et eller andet. Så generelt, når jeg har mit stativ med, skal jeg sætte den, hvor jeg har lyst til. Det kunne jeg så ikke lide under den her træning. Men som I ser, god dybde. Det eneste, jeg skal begynde at arbejde lidt på, det kan I måske se mere på næste klip, men det er mit hoved. Det ser fint ud på vej ned, men når jeg så begynder at presse, så man kan tage min nakke op og kigge mig selv ind i, lige ind i øjnene i spejlet, hvilket er en rigtig, rigtig dårlig ting, jeg vil se det her. Det er generelt, når jeg kører tungt på de sidste reps, hvor det er ekstra hårdt, men I kan se, mit hoved er fint på vej ned, og når så presser op, så laver det sådan en lille bue, og det er ikke særlig sundt for nakken. Men nu har jeg kigget på mig selv og squat, og så kan jeg lige rette de fejl næste gang, jeg skal køre ben. Hvilket faktisk også er en god idé, hvis I gerne vil kigge, om jeres form er i orden. Film jer selv fra siden bagfra, lidt fra siden af, sådan skråt, og kig på jeres form og se, hvad I kan forbedre. Man kan sige, at fra træning til træning, så bliver det bedre og bedre. Og så med tiden bliver jeres form helt klart rigtig, rigtig meget bedre. Det er også det, jeg har gjort. Da jeg startede på YouTube, der kiggede jeg min film igennem for at se, om min squat-form var okay. Bagefter gik jeg nedunder, fordi der var lidt mere plads. Det var der så ikke alligevel, fandt jeg ud af, da der var rigtig mange, der går i den der lille gang. Der er over til vent. I har ikke set den gang. Det er mig, der bare fortæller noget, uden at I ved det. Men der er en lang gang, man kan sige, hvor man kunne lave lunges, men der var så fyldt med mennesker, så du kunne ikke gøre det alligevel. Så det jeg gjorde, det var jeres supersættet front squat, high rep, 8-15 reps. Første sæt var det 15 reps, næste var 12, og så sidste var 8. Og der gik jeg direkte ind i back squat til samme antal reps, som jeg kørte med front squat. Så 15 reps front squat equals 15 rep back squat. Det supersættede jeg så med enten walking lunges eller stående lunges, hvor jeg kører et ben som 12 reps, og det andet ben 12 reps, ellers lavede jeg walking lunges med kettlebells. Men jeg kørte i hvert fald, som I også kunne se her, to forskellige slags squats. Og det kan jeg også mærke i dag, når man ikke er vant til at squat, så er det en rigtig, rigtig hård øvelse. Og især de tunge 4x4, jeg lavede med 105, har virkelig gjort mine ben ømme. Når mine ben er vant til hypertrofi eller hypertrofi, altså muskelopbyggende træning af tung vægt, rigtig, rigtig anderledes. Så jeg fik sgu rigtig snakket så meget om træningen, eller I don't know. Men jeg håber i hvert fald, I har nydt den her video indtil videre. Jeg håber, at linken af den, jeg kan se, nu kigger jeg, nu laver jeg det her kommentar, efter jeg har redigeret videoen færdig, og jeg kan se, at den er rigtig, rigtig lang. Den er 16,5 minut, eller noget af den stil, og hvis I synes, at det er en smule for lang, må I meget gerne skrive en kommentar. Og så må jeg også gerne skrive en kommentar, hvad I synes, makslængden på videoen kan være, så jeg kan have et mål. Men tak fordi I gider med. Så har jeg lige været i badet, nu skal jeg lige til at lave noget aftensmad. Det bliver bare som altid noget fokuseret, så noget dejligt kød og bønner. I stedet for en lille detalje, i stedet for kidney beans, så tog jeg chili beans.
stor forskel. Ikke rigtigt. Men når jeg køder bønner, jeg tager altid 14-18% kødet, mest fordi det er billigt, og så er der flest kalorier i. Så skal jeg lige lade, jeg skal lige have, hvad hedder det, tage noget tøj på, så jeg ikke står og fryser og bliver mere syg. Det gider vi ikke. Og så bagefter skal jeg bare slappe af, og så tror jeg, jeg skal begynde at redigere den her video. Så kommer jeg til at slutte den her vlog sådan forholdsvis snart, så jeg har ikke hele aftenen til at redigere, så den kan komme op i morgen. Jeg synes, det går meget godt med at uploade hver dag, by the way. Det er fedt. Jeg håber, I kan lide det. Yes. Hvis I ikke har hørt den her sang endnu med Ukendt, kan jeg helt klart anbefale. Den er ikke på Spotify, men den er på YouTube. How many times have you listened to your favorite song? Waning experience. That more entertainment is more maybe a sort of perverse sense. Occurs when you are merely disinterested in the outside world and the inner world of your thoughts. Haha, jeg er lidt så spillet lidt smule Call of Duty. Ikke specielt meget. Jeg stank lige sådan pænt meget her. Nogle gange der er bare ikke noget fokus, så spiller jeg bare af helvede. Så det vi gør nu, det er at slutte vloggen, så jeg begynder at redigere den. Klokken den er lige smule over 10 lige nu. Jeg skal møde klokken 8 i morgen tidligt til idræt, hvor vi skal styrketræne, hvilket er fedt. Jeg regner med at se, om jeg kan komme hele min skuldertræning igennem der. Og så måske tager jeg op og træner ryg senere på dagen, men det finder vi til den tid. Så ja, jeg håber, I har nydt videoen. Hvis I er nået så langt her, må jeg meget gerne give den en like. Det tager kun 3 sekunder, de hjælper mig. Så meget. Altså, I kan ikke engang se på skærmen, så meget der. Det er meget. Og hvis I ikke er der, så må jeg bare gerne subscribe. Og ellers så håber vi ses i næste video. Og så vil jeg egentlig bare sige, mange tak for det, gør sig med. Hej.